Hej YouTube, DK Crafters her, Greencraft. Vil jeg vise jer i dag en Enchanted server, hvor man må prøve hack i PvP, og vi har ret mange players inde. Vi er 12 lige nu. Og den er ret. Og vi har owneren med i samtalen, tror jeg allerede har sagt det engang. Der. Og vi har et drop party rum, det er det vi er i nu, og spawnet, det skal du lige hurtigt få mig hen i, Lasse, så kan vi vise jer det. Og ja, jeg kan se folk de hacker. Folk de hacker på sig her. Ham der er Tobias der, men jeg skal lige hurtigt hen i spawn, han skal til at TP mig derhen, så. Godt. Og så skal jeg også lige sige, spawn på det er ikke opdateret nu, så man kan ikke gøre det der, men de får det snart opdateret, tror jeg. Og så, ja. Bare hurtigt spawn, jeg bygger til noget her. Der er noget at droppe på det rum, hvis I kan se det. Så går vi ud, og I kan se, at han tjener dårligt på mig her. Og der er også en dårlig tilstand her, tror jeg. Og hvis I skynder jer ind, hvis I ser den lige nu, ikke, og så kan I bare gå og tage fra den her, det må man godt se, nu har jeg lige taget lidt. Det er sådan, det må man godt. Det skal I ikke være bange for. At tage, hvis det er. Man må ikke få taget det, man vil. Eller, I må nærmest gøre det, I vil. Så, jeg tror, det er for i dag. I kan prøve at komme ind på noget her. Hvis I noget sjovt. Ses YouTube.